I sidste udsendelse hørte de om guitar og lut i den danske barok. I udsendelsen her skal vi beskæftige os med guitarmusikken umiddelbart før det, vi kan kalde guitarens guldalder i Danmark. Det er ukendt for mange, at vi herhjemme har en hel del musik for guitar fra netop denne tidlige periode, og jeg må da også indrømme, at nogle af de komponister, de skal høre om i dette program, så at sige lapper ind over guldalderen. Men sådan er det, når man beskæftiger sig med musikhistorie. Man bliver nødt til at sætte nogle stakitter op, om ikke andet så for at have sit eget overblik i orden. Den komponist, der er tættest på at forbinde barok med guldalder inden for guitarmusikken, det er Peter Schall. Her hørte I et stykke af ham, en moderatosats.
Som de måske kan høre på stilen i den her musik, er vi i begyndelsen af 1800-tallet, og navnet Schall er jo ikke ukendt i den danske musikhistorie. Peder var, som de måske har gættet, bror til den navnkundige balletkomponist og kapelmester Claus Schall. Peder Schall var hofviolon, som det hed, cellist i det kongelige kapel, og ved siden af komponist af et ikke ringe antal værker for hans yndlingsinstrumenter, harpe, klaver, cello og guitar. Forfatteren Karl Trane skriver om ham i bogen Fra hofviolonernes tid. Peder Schall hyldede den ugifte stand, som ikke skæmmede ham. Han var lykkelig ved sin kunst og gik op i den med liv og sjæl. Et ikke ringe kompositionstalent havde han. Flere højst originale humoresker for guitar kendes blandt hans arbejder. Men om det var beskedenhed eller strenge fordringer til sig selv eller manglende ærgerrighed, så komponerede han kun lejlighedsvis og rent privat på nogle få undtagelser nær. Som violoncellist stod han heller ikke i egentlig rapport til publikum, da han aldrig vidste sig ved at optrådt som solospiller. Men som kvartetspiller og lærer var han fortræffelig. Kampen for kunstnerkransen, publikums bifald, overlod han med glæde til sin ældre broder, til hvem han stod i et inderligt forhold. De højst originale humoresker, som Trane omtaler i sin bog, er muligvis identiske med de stykker, de hører et udvalg af her, og som findes på det kongelige bibliotek. Jeg spiller nu to satser mere, en poco moderato og en allegro. Danmark fik i begyndelsen af 1800-tallet besøg af utallige italienske musikere, operafolk og andre gøjlere, hvoraf mange spillede guitar både professionelt og som amatører. Disse sydlændinge har sikkert gjort deres til at gøre dette eksotiske og serenadeegnede instrument populært i Danmark.
Navne som for eksempel Prise, Casorti, Anato, Pericini, Sarti og ikke mindst familien Petoletti. Petolettierne er nok de mest interessante i vores sammenhæng. Familieoverhovedet Carlo Petoletti kom allerede omkring århundredeskiftet til Danmark for første gang. Men det var nu først i 1816, at de bosatte sig i landet for alvor. Med sig havde han sine børn, deriblandt Pietro og Joachim, der begge var fremragende guitarspillere. Joachims hovedinstrument var dog violinen, og brødrene optrådte senere som violin-guitarduo både i Danmark og ude omkring i Europa, meget i Sverige og Norge. Begge brødre var i en årrække bosat i Sverige, hvor de ernærede sig dels med undervisning i velstillede godsejere og adelskredse, dels ved koncertvirksomhed og komposition. Pietro er nok den betydeligste guitarkomponist af de to, og han blev senere hentet til Rusland som musiklærer for en rig godsejers børn. Men hos ham levede han kun kort tid, hvorefter han slog sig ned i St. Petersborg. Der underviste han og optrådte i mellemakterne på den italienske opera sammen med Joachim, der også var ansat som violinist i orkestret. Som et eksempel på Petoletti-brødrenes bel canto-gitarstil har jeg valgt to søde små instruktive valse af Joachim Petoletti. Thank you.
de allerførste nodetryk med guitarmusik i Danmark udkom som periodika, altså en slags nodetidsskrifter, som man kunne abonnere på. Det sikrede forlæggerne en rimelig afsætning, endnu inden musikken gik i trykken. Indholdet i disse periodika var for det meste sange med guitarakkompagnement, og meget ofte genspejlede de valgte sange nøje repertoireet på Det Kongelige Teater. En del af musikerne i Det Kongelige Kapel syslede med guitarspillet ved siden af deres tjenestlige forpligtelser, og det var der også nogle af dem, der stod bag de forskellige periodika. Den første guitarjournal udkom i 1811, udgivet af Peder Schall og Peter Christian Petersen. Den ser desværre ud til at være gået tabt i dag, men i 1813 udsender en anden af de guitardyrkende hofviolonger en interessant journal, der ud over de obligatoriske sange indeholder små guitarsoloer. Her skal de nu høre en minuetto, sandsynligvis komponeret af udgiveren Frederik Wolf Carl Pedersen. Altså endnu en Pedersen, men her med D. Uden disse små, søde, måske lidt primitive guitarstykker, indeholder samlingen sange, især af komponisterne Kunsten og Claus Schall, men også af andre. De skal nu høre en sang af Claus Schall, Den lykkelige kunstner. Teksten er N.T. Bruun, ham der skrev teksten til Ungdom og galskab af Dupuy. I noget højstemt hyldes til en kunstner, gæt dig selv, hvem det er, slutter sangen. Og det kan vi så gøre. Han kunne mene en af brødrene Schall. Det er Ellen Lunde, der synger. Venskab, din himmelske stjerne, lyser på kunstnerens vej. Vil om hans glæde du være, og han miskære. Thank you.
I kommende udsendelse skal vi beskæftige os med en af forrige århundredes store guitarspillere i Danmark, nemlig Søfren eller Søvren Degen, der tilhører guitarens sene guldalder, kunne man kalde den. Søfren lærte at spille guitar af sin stedfar Andreas Hallager, der var ansat ved militærmusikken og spillede guitar ved siden af. Hallager fik udgivet en del guitarting tidligt i århundredet, blandt andet 8 romancer, en musikalsk nytårsgave, står der på titelbladet, Hans Kongelige Højhed, Prins Christian Frederik under Danisk tilegnet. Det var den senere Christian den 8., der kom til at spille en ikke ubetydelig rolle i Søfren Degens liv. Hør her Hallagers melodi til ingen ringere end Adam Øhlenslægers velkendte digt Hjemve. Underlige aftenlufte. Det er igen Ellen Lunde, der... Wie sein Stern, still bedenkt zu fühlen lang.
Vi slutter programmet med musik af en spændende personlighed i den danske guitarhistorie, Frederik Carl Lemming. Man kan sige, at han var en slags 1800-tals hippie, en eventyrer, der havde svært ved at slå sig ned og blive på samme sted. Hans liv var omtumlet, og han rejste ustandsligt fra by til by, ja, fra kontinent til kontinent, og man kan sige, i nogen grad med gitaren som det faste holdepunkt, selvom guderne skal vide, at han beskæftigede sig med mange andre instrumenter for at klare dagen og vejen. Klaver, cello, violin, harpe, glasharmonika, for blot at nævne nogle af dem. Desuden komponerede han, dirigerede og optrådte som skuespiller. Han blev født i Guldborg i 1782. Hans far var færgemand ved Guldborg Færge. Efter sin studentertid i Vordingborg rejser han sikkert på må og få rundt i Europa. I 1805 finder vi ham så langt væk som i Kapstaden i Sydafrika. Her lærer han at spille guitar af en jævnaldrende ostindiefarer, Lorenz Lorch. Han bliver en del år dernede, men kommer tilbage til Danmark i 1818, hvor han giver koncert på Det Kongelige Teater med blandt andet hans egne guitarnumre. Koncerten bliver en så stor succes, at han 10 dage efter ansøger om at få bevilget at måtte kalde sig kongelig kammermusikus. Det har sikkert været med til at imponere Frederik den 6., at han allerede inden han vendte hjem til Danmark, kunne kalde sig musikdirektør ved Det Kongelige Teater i Rio de Janeiro. Han havde nemlig under Sydafrika opholdet lige taget sig et par år i Sydamerika. Nu påbegynder han en intensiv koncertvirksomhed, der bringer ham rundt i Skandinavien. Især i Norge turnerer han meget. Han bosætter sig i forskellige byer, Christiania, Bergen, Trondheim og andre. Og på et tidspunkt lige så populær som en moderne rockstar. Der blev ligefrem masseproduceret et fanbillede af ham, som tilhængerne kunne købe. Altså et litografi. Han optræder både som harpespiller, violinist, cellist og som guitarvirtuos med virtuosnumre, som variationer for guitarer forestillende et årligt i fjerne. Grand fantasi for guitarsolo, som de skal høre om lidt. Efterligning af melodika på guitar, og ikke mindst hans glansnummer, variationer over Ach, du lieber Augustin, for cello, violin, harpe, klaver og guitar. Alle instrumenter spillet af Lemming selv, men vel ikke på én gang. Ja, man ved ikke, hvad Lemming kunne finde på. Det generer ham ikke at affyre revolverskud på hofteateret som kulmination på en militær overture. Stockholm nåede han også til. Ja, han blev ligefrem æresmedlem af Det Kongelige Svenske Musikalske Akademi, og vi har omtaler og anmeldelser af hans besøg i Aarhus, hvor avisen begejstret skrev om denne prominente gæst, hvis færdighed på guitar, man næppe lidt finder mage til. Desværre endte han sine dage som sindssyg, fattig og glemt i Vålse på Falster, tæt på hans barndomshjem ved havet. Det er lykkedes af kringlede veje at finde hans store grand fantasi for guitar, selvom mange af hans værker i dag sikkert er forsvundet for stedse. Her skal de nu høre den, og det er sikkert den første opførelse, i hvert fald i Lemmings hjemland Danmark. Thank you.